Masakyan usia kasar jangan tengah. Untuk mikulan ada gitu. Anilai Kristina. Isum pisin gua mi. Anas macam bisa. Bila. Anas. Ya. Kalau untuk sejauh apa mengenai anas ini, dah kasasnya, anak berakaran itu, ini satu. Kayak sahun blokim jangan kau mah, kita ni persuci kan mana, aja, tem dia pelai pro kan mana, tu sama nawa orang ke, soal una. 1, 2, 3, funky. Macam fikir channel vlog, ya. Terus kuring-kuring po, ni träffa, där var du, masuk, kia susah 40 grader så på masuk, där är 90 grader, kommer på 90 grader. Hedbølge. Der kan man have. Kan man du tænde i deres sælling, kan man have. Bliver spillet til andre vinger, i matchretten går med. Strække og job. Ja, der kan se også kan gå på. Kan se kan man bliver spillet til en længere. Der er 54 minutter til i det mander. Kan du tænde i kaffe Martin. Der er masser igen, og man uforberedt slet til mig, der accessorer der anden kasung. Det spjærer boa. Let's go. 1, 2, 3, funky. Usi ferie kesua. Pianino. Kalau kau, kemudian jangan anak sekolah. Asal kecil, kau iso tiga usuk kemana. Tahu, kemudian jadi saya bagi kisah dan kira kecil nasa. Anak kata kan mana. Kemudian spiritual bisnis yang lain nama. Tahu. Pirin isya na usap ko ng nutrition ni bigat sa Yeah. Push. はい、OK。 Okay.
Jeg skal sige det. Kører godt og... Hvis annan pula tagasu kamanatim anas ayaminga. Tamasek miltrop tungano biloruyorpu. Tapignisu cirka 30 minutter. Bisloare. Brønd. Sumebo. Viborg, Harl, Nyborg. Ud at kigge efter bord og stole til en stor have. Jeg er helt forpustet nu. Er du helt forpustet? Hvad der ikke laver noget? Går bare med kameraet, vi går. Hvis ikke McDonald's simpelthen er til dig så. Så er dronningen. Der er kun 2. Slap nu af. Ja, den er flyver ikke nu. Ja, den er der. Den Ja. er stadigvæk en stor tyk. Hold kæft, det er en dronning. Ja. Jeg vil se, om vi kan slå den ihjel. Jeg er også bare et tvivl om, der er. Men jeg tænkte, den er lige været til service. Ja, det har de tjekket. Han slår 172 kvadratmeter. Der var et stort have. Og en Kambodja. Der er have. Deres have. Store have. En faktisk dejlig stor have. Noget. Noget nær. Noget nær. Det der er condition der Anders Randers der kigger. Så ved vi det. Det er ikke nemt med mennesker, der ikke forstår biler, men det er jo godt mange mennesker, der gør jo. Hvad fejler den? Ingenting. Ja. Vi skulle bare sikre, at der er køledisk nu. Ingenting. Det er bare ærligt, der er bange. Og Trine, der er bange for, at bilen er ved at Des nunano anak. Masyakinun. Ira asaw yorik po. Ja, hvad er du i gang med? Jeg vasker vinduer. Ja. Jeg har købt noget drikkelse til aften. Hey. Ja, første måltid i jeres nye hus. Ja. Tada! Hjemme lave pizza. Sui. Oppe anden jasari. Bingen. Des masyak unakatja på den er 2140. Så det så kan det kan sin nap. Der er haven. Deres have. Noget længere med. Uslimu kan man. Og der er sådan en baslakati. 2 reb.
tasnuanno. Ja. Mitsulluununa misilerippu. Annannissiati taalam illo eqqaan imatinginnisaami. Sikken. Alliartuartitsagam ta qammana qantasarpaerud. Ja. Issua. Ja. Misilerarlu. Issui. Misileqarpu. Sagami. Dunappistunga. Kekkemis. Kekkaarternaqa. Annassinnaangala. Eeraluartimmi. Annassinnaangilarpu. Taavgo. Sussuarpu. Kekkemis. Aja. Eeram. Tämä piilinnaqqajaqarpa. Suleqqaan. Annassinnaanarluutakila. No. Annasisungua. Tas unduleriarami. Tawa innileriarita. Flak ullumik unatsilappara. Qannisinnaasinnaaси pullian takili. My heart is